Emil, Vinjeborg, ny mand hos rival. Hvordan har de første måneder på holdet været? Det har været nogle super fede måneder. Vi havde en sindssygt god uge på træningslejren nede i Altea, og blev virkelig tæsket igennem. Blauzen har lavet et hårdt program til os, så der blev vi presset og presset hinanden. Og der kunne man hurtigt mærke, at i forhold til på kontinentalt niveau, at bundniveauet er sindssygt højt. Altså alle kører stærkt, og den sidste mand på vores bjergtest, han kører stadig op med de bedste på kontinentalholdene. Så det siger noget om niveauet i forhold til, hvad man er vant til. Og så tog vi jo til La Guerilla her for nogle uger siden. 6 af os, eller 7 af os, og blev dernede og havde nogle uger dernede, som var sindssygt godt, fordi så man slipper ligesom for at skulle rejse hjem, og man restituerer meget bedre og blev nede i solen og fik trænet rigtig godt igennem og kørt otte varer, hvor vi også blev bedre og bedre og kørt godt i holdkonkurrencen, ikke? Og så kørte vi endnu bedre her i weekenden, hvor jeg så sluttede af med at blive 4, hvilket var mega fedt at kunne køre sådan en finale. Ja, det bliver du lige nødt til at forklare lidt om. Altså, du ender med at blive klemt ind mellem Visconti, Bardet og Bagil. Altså, hvordan går det til? Jamen altså, det er jo egentlig bare at holde sig til. Og vi havde nogle roller hver især, hvor at, det handlede meget om at komme ind på de her... Det, søndagens løb, hvor jeg blev 4, var lidt anderledes i forhold til lørdagen. Der var lidt kortere stigninger, som gjorde, at det var meget vigtigere at sidde det rigtige sted på det rigtige tidspunkt. Hvilket vi er sindssygt gode til som danskere, fordi vi vandt til den her positionskamp. Så vi var rigtig gode til at få mig og Sindre og Christer kvadet placeret godt ind på de her stejle mure, så vi sparer nogle kræfter. Og det gjorde bare, at til finalen, at jeg havde noget ekstra, og så havde jeg også en rigtig god dag, og begyndte at tro på det, som kilometerne gik frem. Det var 215 km langt cykelløb, så det var ikke for smådrengen, så og jeg kunne bare mærke, bare det, han fyrte den af anden sidste gang på en af de stejle stigninger, og der har jeg det godt at køre ikke engang all out, og så tænkte jeg bare, okay, den her, den må jeg ikke glip. Og troede faktisk på, at jeg kunne vinde, fordi jeg følte, jeg havde rigtig gode ben. Men så når Vuljemo virkelig åbnede op til sidst, så mangler der lige en lille smule. Men overraskende god start af hele holdet, synes jeg faktisk. Selvom vi ikke har vundet endnu, så er vi ligesom med. Og hvordan lyder dit løbsprogram så på de kommende uger, måneder? Jamen altså, først og fremmest skal jeg køre GB Industria på søndag, som er et super stort løb, også et HC enedagsløb nede i Firenze-området, Luca-området i Toscana, hvor der også er nogle stigninger på, som burde passe os godt. Ikke alt for kuperet, men heller ikke ren, altså heller ikke flat. Så det er godt til os som ryttertyper. Og så skal jeg egentlig holde en lille 3-dages pause for lige at få optaget alle de her cykelløb og blive frisk igen. Og komme af med den her hæsede måske også. Og så skal jeg egentlig køre Normandiet rundt, som jeg også kørte sidste år, som egentlig er et kategori 2 løb, men sindssygt stort løb at køre også. Og så satser jeg på at køre stærkt i april i Limburg Classic, og Brabantse Pijl, og enedagsløb i april har jeg som mål til at starte med her. Er det sæsonens største mål, eller er der også andre løb, du tænker på Danmark rundt? Ja, jamen det der er med i år, det er jo, at i forhold til sidste år og de foregående år, så alle løb, vi kører, er jo større, end vi har kørt før nærmest. Så alle løb er et mål for mig i år, og jeg håber egentlig, at ligesom sidste år, at der føler jeg, at jeg blev bedre og bedre år for år. Og jeg håber, at jeg har startet rigtig godt ud i år ved et højere niveau, end jeg plejer, her fra februar af, marts af. Og så håber jeg egentlig bare, at løb for løb, jeg kan bygge på mit niveau. Fordi jeg er inde i en udviklingsfase stadig, selvom jeg bliver 25 år i år, så har jeg haft nogle sløje år i min U23 år. Så jeg føler, at jeg har noget at bygge videre på, og håber, at jeg egentlig bare kan blive stærkere gennem hele året. Og hvis du så formår at bygge videre på den her fantastiske sæsonstart, og der lige pludselig måske er et World Tour hold, der byder sig til, er det så noget, du er klar til allerede ved årsskiftet? Altså med udgangspunkt, så vil jeg gerne blive her. Jeg har jo en 2-årig Neoprof-kontrakt, og vi har det rigtig godt som hold her. Og jeg tror, at også i og med, at holdet har ambitioner om at opruste til 2020, og måske køre en Grand Tour allerede i 2020, det ved jeg er holdets målsætning, så vil jeg rigtig gerne fortsætte og håber, at vi kan få et endnu bedre hold næste år, og kan blive ved med at bidrage til holdet, og så forhåbentlig måske blive World Tour-rytter i 21, eller lige på holdet, hvis det ser godt ud. Så lige slutligt, Tour de France til Danmark i 2021. Ja. Har du allerede dine tanker der? Nej, det har jeg egentlig ikke. Altså, det er jo en gulerod ude i fremtiden, fordi
på 2 år i min karriere. Det er jo, hvis jeg tænker 2 år tilbage, hvor jeg var, der er godt nok sket meget siden. Og, så egentlig er fokus bare på næste løb og sådan i år. Jeg har det sådan lidt, hvis jeg bare kører stærkt og kan udvikle mig, så må det komme, hvis det kommer. Ja. Mange tak. Det er slet.